Halløjsa alle sammen, og velkommen til et spil, Magnus har foreslået. Scuba Diving at Quill Lake hedder det. Og jeg aner ikke, hvad det er. Det er noget med at dykke i hvert fald, så meget er med. Nej, det var godt bit. Og så er der en tutorial. Okay. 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 Jeg tjekker hurtigt tutorialen. Vi skal finde ting og sager. Og vi skal ikke dø. Og så kan man købe opgraderinger. Okay. Og så er der alt muligt. Okay, det gider vi ikke. Det ser rimelig nemt ud. Nej, mand, hvor ser jeg ikke særlig smart ud. Jeg skal seriøst have gjort noget ved den her t-shirt. Hej. Hej, mand. Og hvorfor har du sådan noget fedt tøj på? Det er fordi, at jeg har spillet det her i et godt stykke tid. Okay. Min hvorfor har jeg ikke det der? Jeg har været herinde i over en time. Okay. Jeg har ikke dykket udstyr. Det er bare derfor. Jeg har været herinde i over jeg skal to timer. Jeg skal snakke med ham her, tror jeg. Okay. Jeg skal bare lige hurtigt hente ham. Okay. Jeg får... Okay. Og har du også en båd? Ja. Det er på den måde, jeg tjener penge. Okay, lad os sejle ud, Jeg kan smide dig. Ja, så skal du sætte dig og gå ind i den hvide. Nå. Sådan der. Okay, jeg sidder lidt mærkeligt, synes jeg. Jeg sidder lidt mærkeligt. Okay, og vi skal ud, og så skal vi... Så sejler jeg dig herover. Ja, jeg er ikke helt tryg ved det her, vil jeg så sige. Jeg er ikke helt tryg. Men du skal ned og dykke på bunden her. Okay, der ser rimelig langt ud der, Magnus. Jeg skal lige se mit skattekort. Jeg har et skattekort. Ja. Men når det er, så sætter jeg dig af her, okay? Okay. Skal jeg hoppe i? Herover af, der dykker jeg. Og der er rigtig, rigtig langt ned. Nå. Jeg tror faktisk også godt, du kan dykke rundt her. Ja, er det rigtig langt? Jeg hopper i her. Jeg hopper i her. Du kan svømme rundt ved den der. Du kan svømme rundt her, Svig. Du svømmer rundt her. Der er penge. Jeg har allerede fundet penge. Jeg svømmer rundt her. Okay. Jeg skal lige holde øje med min ild, tror jeg. Er det ilden nede i bunden? Er det ilden, den der streg nede i bunden, Magnus? Ja. Ej, der er hyggeligt her. Så skal vi lige op og have noget luft. Det er egentlig meget chill, det her. Det må man sige, det er faktisk rimelig chill. Der er en haj hernede også. Okay, det lyder altså ikke så chill, Magnus. Kan man åbne de her kister, der er, eller kasser, der er på bunden, eller hvad? Ja, jeg tror bare, du skal have en nøgle. Jeg ved det ikke. Det er sådan en kistebreaker, eller sådan noget, tror jeg, du har. Okay. Jeg er inde i et skibsvrag. God. Det er jeg skal have... Det er fedt, jeg bliver nødt til at komme op. Du bliver nødt til hvad? At komme op og fylde min tank op igen. Nå, det er lidt sjovt. Når man dykker rigtigt, og det ved vi jo lidt om, Magnus og mig, for vi dykker begge to rigtigt. Så, ja. Så hvad hedder skal det? Skal du også huske at kigge på din oxygen? Og der skal du faktisk fylde din tank op. Nemo! Hej Nemo! Jeg kan også komme herned. Jeg har mødt Nemo. Og nu er jeg lige ved at drukne, fordi jeg er så træt med at kigge på Nemo. Okay, super fint. Ja? Kan du vente derude? Jamen, jeg ved ikke. Jeg må indrømme, jeg er bare svømmet afsted. Jeg svømmer afsted, Magnus. Jeg svømmer og svømmer, fordi jeg er en awesome dykker. Fordi jeg skal lige ind og fylde mine tanker op igen. Jamen, jeg er næsten inde ved der, hvor vi startede. Så det gør ikke noget. Og han tog den der ned. Det er også i orden. Du må også gerne tage den. Jeg tager den her over. Lad os prøve en gang at se. Jeg tror måske lige, vi skal op og have noget luft. Okay, det er hyggeligt det her. Det er et hyggeligt spil. Det kan godt være, at det er ligesom mange andre Roblox. Jeg synes, der er mange Roblox-spil, hvor det er, man tænker, de er meget hyggelige, men det er ikke fordi, at de er sådan noget, man kan spille i. Der var noget hernede. Der var en skat hernede. Det er ikke sådan noget, man kan spille, det er ikke sådan noget, man spiller i dagevis, tænker jeg. Men det her, det er meget hyggeligt.
god musik. Der er god stemning, ikke, Magnus? Ja. Det må man sige. Men der, jeg har sådan et kort. Kan man trykke på... Okay, det kunne jeg ikke. Fast travel står der. Okay. Du har fået fyldt tanken op. Jeg skal lige have, se, om jeg ikke kan få den her båd her gjort fri. Så har jeg min egen båd. Det kunne være cool, hvis man kunne det. Åh, der er nogle store fisk deroppe. Du kan ikke tage andres båd. Jamen, det er da... Åh, der var også lige en skat der. Åh, vi finder mange skatte, kan jeg godt sige dig. Jeg har virkelig mange skatte. Jeg ender med at blive... Nå, nu kan jeg ikke bære mere. Rip. Okay, tilbage med mig, og så sælge det her. Det kunne være meget fedt, hvis jeg kunne få lidt federe udstyr, nemlig. Jeg er meget, meget langt nede på bunden. Okay, der er lige mønt dernede. Jeg skal lige have mønten med. Spil. Jeg skal lige have den her mønt med her. Hvor mange mønter har jeg? Cash? Jeg har ingen. De der mønter der, giver de ikke penge, eller hvad? Nå, det gør det egentlig ikke. Nå. Det kan ikke være, jeg mener. Nå, der står en her med blot spørgsmålstegn. Det er sådan lidt quest-agtigt. Nej, jeg skal ikke have noget. Ja, okay, jeg skal ikke have noget. Hvor var det, man skulle sælge sit stof? Det var inde i huset, eller hvad? Ja, der er et af husene, hvor den går ind og sælge. Det er herinde. Jeg har fundet. Det er ham med hatten. Okay. Det er ham, der er grim. Og han har en kat, der hedder Sprinkles. Jeg har fundet et andet skib også. Et spøgelses. Nå, man skal... Okay. Goodbye. Nu skal vi se en gang. Hvad har vi? Vi har... Den der. Åh, jeg begyndte at miste liv der. Okay. Har vi også dem her, eller hvad? Du begynder at miste liv. Hvor mange penge har jeg nu? Jeg har 40 penge. Jeg skal så bare have sådan en... det koster rigtig Robux, det her. Det gider vi ikke. Det gider vi ikke, før vi ved, om det her det er... Om det er noget, vi gider at se, om det er noget, vi gider at blive med at spille. Det er sådan lidt... Det er lidt det. Vi gider ikke bruge Robux på det. Jeg vil godt have haft sådan en, så kunne man lige blæse afsted hen over bunden her. Og score alle de fede ting. Altså, Magnus, jeg har ikke fattet de der mønter der. Det er bare sådan et eller andet, tror jeg. Jeg skal ikke se. Du skal finde smykker på bunden. Ja, men dem har jeg fundet nogle stykker af. Godt, så skal du bare ind og sælge dem. Det har jeg også lige gjort. Godt, fordi, så får du penge for det. Det ved jeg også godt. Du kan også se, det jeg har... Det første, du gør, det er at købe nogle finner. Altså suit. Nå ja. Et suit. Så kan du svømme noget hurtigere, og det er godt, fordi så kan du komme hurtigere ned til bunden og hurtigere op igen. Okay, det kunne være, at vi lige skulle se, om vi har råd til det, fordi jeg synes ikke, det går så hurtigt her. Men jeg er til gengæld god til at hoppe på overfladen af vandet. Det er lidt ligesom om jeg er en slags Jesus, jeg kan næsten gå på vandet her. Det er ligesom at se dig til svømning, Magnus, da du gik til svømning der, hvor det var, du ligesom lavede, i stedet for at svømme, lavede du de der boing boing ned på bunden-agtige. Nå, her må jeg kunne scuba gear, stive scuba gear. Hvad kan vi købe herinde? Kan vi overhovedet købe noget? Finder, siger du? Jeg mangler lige præcis 10 for at kunne købe advanced suit. Hvor kan man købe finderne hen? Geolocator. Nå, men de er på det der advanced suit. Nå, så det skal jeg skal købe det. Okay, så skal jeg have nogle flere penge, Magnus. Jeg skal lige have finde en ting mere, tror jeg. Jeg tror faktisk, jeg kan klare det med én ting mere. Så tror jeg, jeg har penge nok til at købe det. Jeg må lige dykke ned. Hvordan går det med dig? Og du har rimelig mange penge. Det har jeg sådan set ikke. Og der ligger en gammel ghettoblaster, der ser det ud til, eller hvad er det? Nej, det kunne vi ikke tage. Okay. Hvad er det? Min taske er fyldt med de der mærkelige dimser der. Men man kan ikke rigtig bruge dem til noget. Eller også kan man, så ikke lige være der, hvor man kan bruge dem. Okay, jeg skal lige op og have noget luft. Ja, I skal finde ud af. Okay, vi skal lige op og have noget luft. Det er yes. Så skal vi lige ned og se, er der noget dernede? Hvad er det, der er dernede? Der er et kandiseret æble. Karamel-æble. Jeg har fået karamel-æble. Det er garanteret 1 milliard million værd. Det er aldrig nogensinde nogen, der har set det før. Det er en sjældenhed. Er det Robux, man får, eller hvad? Ej, det kan jeg ikke forestille mig. Det kan jeg ikke forestille mig, at jeg får i spillet. Sådan der. Okay. Er der ikke nogen treasures hernede?
Der er en eller anden, der hedder Guitar. Han er hoppet på min båd, det ved jeg ikke. Smart, er Guitar hoppet på din båd? Hvem er Guitar? Ja, det er en eller anden Roblox-spiller. Jeg ved ikke lige, hvor smart det er for ham, fordi at jeg har sejlet ud på det mega dybe. Okay, det ser ud som om, det er lige der omkring, hvor jeg er. Og der er faktisk også rimelig dybt her. Man skal virkelig svømme lang tid, før man kommer op. Men jeg skal finde en, vi skal finde en ting mere. Og der er noget der. Det var en fisk. Og der er en anden Nemo-fisk. En gul Nemo-fisk. Og man skal have skarpe øjne. Så i virkeligheden er det her spil overhovedet ikke et spil for mig, fordi det har jeg bare overhovedet ikke. Skarpe øjne. Jeg har gamle, trætte øjne, der ikke kan se noget. Ikke, Magnus? Nu sagde jeg det selv. Nu skal vi op og have noget luft. Svik. Sådan der. Nu er der selvfølgelig ingen... Nu er der ikke nogen skatte, jeg kan finde. Kunne det være så fedt lige at få det der? Det kunne være fedt lige at få det der sæt der, sådan så man lige kunne svømme lidt hurtigere. Ja, det er fint. Det her område er i nu, det er faktisk det, jeg skal bruge. Fordi det er til sådan nogen som mig, som ikke har tanke og sådan noget. Musikken er god hertil, synes jeg. Sådan noget rigtig dykker musik-agtigt noget. Ikke, Magnus? Hvad? Hvad siger du? Synes du ikke også, det er meget god musik, der? Jo. Eller lyd, eller hvad man skal sige. Okay, vi skal helt sikkert op nu. Vi når det lige. Vi dykker herned. Der må være en skat hernede. Okay, skulle ikke lige tage den med, når vi nu var? Måske. Og jeg ved faktisk ikke, det kunne godt være det der. Og der ligger en rustning. Sådan der, en samurai-hjelm. Skal vi bare op. Vi skal bare op. Det skal bare gå stærkt nu. Og så skal vi ned, og så skal vi sælge. Og så skal vi have det bedre udstyr, og så må vi lige se, hvor awesome det er. Okay, tilbage igen. Tilbage igen mod huset. Og hvad er det, der er dernede? Det tager vi lige med. Vi skal lige ned og se den der båd, der ligger på revet her. Der er mange steder. Det er rib den båd der, vil jeg sige. Jeg tror godt, at jeg har lært at komme ind på det der spøgelsesområde. Er der et spøgelsesområde? Ja, alle sådan nogle steder, hvor et normale dykker, de kan ikke har købt noget. Der er et spøgelsesområde. Okay, jeg har 40 penge nu. Hvordan kan jeg have 40 penge? Nå, det havde jeg... dumme. Jeg har ikke købt noget, Svig. Derfor har du 40 penge, ikke? Og du har købt alt muligt, kan jeg se, Magnus. Ja. Nå, jeg skal lige over sælge min samurai-svær. Og jeg ved ikke, om det der karamelæble, om det er noget, man kan sælge. Det ser vi lige om øjeblik. Det er det. Okay, det får man så kun et for. Men 18 bananer, 18 penge for at... der er Denise. Hej, Denise. Hey, Denise. Tip top. Er du ikke Denise? Du er Alex Gamer. Hej, Alex Gamer. Eller Alex... Yes, jeg kan tjene flere penge. Jeg kan se, at Denise er kommet ind også. Hun stalker os igen, Magnus. Nu kan jeg købe det her. Mand. Nu ligner... hvorfor får man ikke noget hjelm til det? Hvor mange penge er jeg tilbage nu? 9. Det kan jeg ikke købe noget for. Nå, lad os lige tage ud og se, om vi er lidt hurtigere. Jeg skal lige ud og prøve min nye sæt. Der er Denise. Du har fået rimelig grønt hår, Denise. Men nu skal jeg lige ud og prøve mit nye sæt her. Går det så mega meget hurtigt? Det går lidt hurtigere, må man sige. Men Magnus, jeg tror, det er på tide, vi mødes. Op på stranden, fordi at tiden, den... Altså, jeg synes nogle gange, så flyver tiden rimelig hurtigt, når man spiller... der er også noget der. Kan man tage dig, krabbe? Hummer? Nej. Lad os mødes op ved huset og runde af, fordi at nu er episoden ved at være slut. Ja, jeg kommer. Jeg skal lige også se, hvad jeg kunne få for det der. Det kan godt tage lidt tid, fordi jeg er lidt langt ude. Ja, selvfølgelig er du det. Du er altid langt ude. Det gør meget godt, de der ting der. Der fik jeg da lige 19 ud af.
Og så kan man, man kan sælge alle sammen, alle de her mønter her. Wow, nu har jeg mange penge. Fedt. Super nok. Så det kan godt betale sig at tage de der mønter, det er øjensynligt. Okay, hvad står ham der med udropstegn? Vi ser lige, hvad ham det er. Eller hende. Det er en hende. Okay, ja, jeg kan godt hjælpe dig. Okay, en eller anden, okay, du mister noget. Ja, det er fint, ja. Der er quest og sådan noget der. Det er faktisk meget fedt, Magnus. Er dig, der kommer derude? Ja. Okay, det er Magnus, der kommer derude. Hey, Magnus, jeg står inde på stranden og hopper. Ja, jeg kan se dig. Ja. Jeg ser ikke lige så oversom ud mere. Du ser ikke lige så oversom ud? Hvorfor ser du ikke oversom ud? Jeg ser oversom ud. Hold da op, mand. Jeg ser mega oversom ud. Magnus, du ser da totalt sej ud. Det er da også det, jeg har købt for, at jeg kan komme ned til piratområdet. Er det det? Ej, jeg tror, vi bliver nødt til at spille det her en gang mere. Tryk på like-knappen, hvis I gerne vil se at spille et spil mere. Tag piratkostyme på igen. Det er så awesome ud. Hvad hedder det? Skriv gerne kommentarer med forslag til, hvad vi skal spille. Og ellers så have en helt fantastisk, suveræn fed dag, og så glæder vi os til, at vi ses igen. Hej hej! Hej hej!